Velkommen til denne instruktionsfilm, den første af to i øvrigt, som er lavet med et eneste mål for øje, at gøre alle, der kigger med, til bedre skytter. Både på skydebanen og først og fremmest ude på jagt. Men når man skal øve sig, når man skal blive en bedre skytte, uanset om det foregår med hagl eller med riffel, så skal træningen foregå på en skydebane. Så derfor vil vi det meste af tiden opholde os her på skydeanlægget på Trolleholm i Skåne og på et lige så flot og velfungerende anlæg lidt uden for København på Amager, hvor vi skyder på Københavns Flugtskydningsklubs baner. Når vi fortæller, hvordan man får styr på sin skydning og hvordan man forbedrer sin skydning, så gør vi det ved at anvende moderne teknologi i forskellige art. Vi bruger flashduer, og vi bruger slow motion billeder, og vi bruger også en eller anden form for tegneserieteknik, hvor vi tegner i billedet således, at det bliver lettere at forklare eller i hvert fald vise, hvad det er for nogle skudteknikker, som vi taler om. Det er også vigtigt for mig at understrege, at vi fra tid til anden gør noget, som man ellers aldrig må gøre på en skydebane. Og vi gør det i øvrigt ikke for at provokere nogen eller for at bryde konventionerne, men ene og alene for at illustrere tingene så tydeligt og så klart som overhovedet muligt. Og en af de ting, jeg lige så godt kan sige med det samme, vi kommer til at gøre, det er, at vi vil vise, at våbnene er tomme, og så vil vi godt finde på at pege lige direkte ind i kameraet. Det er som sagt ikke for at ophidse nogen eller forskrække nogen, men udelukkende for at illustrere nogle af de ting, vi taler om, på en så klar og tydelig måde som overhovedet muligt. På samme måde vil vi også træde uden for de områder, hvor man sædvanligvis skal stå og skyde. Stadigvæk ikke for at komme på tværs af nogens holdninger til, hvordan sikker skydning foregår, men udelukkende for at kunne illustrere situationen så optimalt som muligt, og også for at give nogle skudsituationer, der er så jagtrelevante som muligt. Fordi det er jo det, det handler om. Det her er ikke en film, hvor man bliver olympisk mester i skeetskydning. Det her er en film, hvor man forhåbentlig, når man har set den og efterlever mange af de gode råd, som vi skal komme med lige om et øjeblik, bliver en bedre skytte på jagten, måske ovenikøbet så meget bedre, at ens jagtkammerater også begynder at lægge mærke til, der er vist sket et eller andet der. Det foregår ved at tørtræne, og det foregår ved at træne intensivt på skydebanen. Og så skal jeg skynde mig at give ordet til den person, der i virkeligheden skal guide os igennem den næste times tid. Det er skydeinstruktør og pro-træner Jimmy Hjort, som vil øse af sin enorme erfaring. Rigtig god fornøjelse.